Din datter. Birgitte Eriksson fik 0 fejl i tiden 71,0. Og hun sagde endda, hun indrømmede endda, hun var nervøs. Okay. Jeg skal så jeg filmer lidt på sko, skal jeg? Kom så, Stine. Ja, kan vi lege banen en time? Men vi ikke uddanne rytterne. Jo, men Flot, Stine. Nej, jeg får helt ondt i maven, når det skal. Nu har jeg det også hver gang. Ej. Han er tæt på den vej, ikke? Det er så flot. Hun mangler 2 spring. Jeg krydser også. Så flot. Ja, hun får en sidespring. Og så...